Jeg har jo lovet jer, at I skal få meget mere at vide om vores nye sengetrailer og den beskedne kasse, vi har bygget og sat oven på den her sengetrailer. Men inden da vil jeg også lige benytte lejligheden til at sige tusind tak til alle jer, som kom forbi Transportmessen i Herning her i april måned for at sige hej til os. Vi havde jo både kørt 8x8'eren med kæren og 77'eren med sengetraileren til Herning. Og for at kunne vise nogle af de klip, det er blevet til gennem årene, tog vi så lige og stillede en containerskærm oven på vores beboelsescontainer, som vi var i USA med i sidste år. Kæmpe tak til Christian for lån af den beskedne tv-skærm. For mig personligt har det været en kæmpe oplevelse endelig at kunne hilse på nogle af jer derude. Jer, der kommenterer på alle de her film, og det blev faktisk til rigtig mange gode snakke på messen. Men vores tid er ikke kun til pjat. Vi skal videre mod Kliplev, for der står Søren og hele Søbo-teamet og venter på os, fordi kassen, eller slottet som vi kalder det nu, skal stilles på traileren. Måske I kan huske, at jeg for nogle måneder siden var i Tyskland for at hente min nye sengetrailer. På messen var der faktisk en del, der spurgte ind til, hvad pendelaksler rent faktisk er. Scheuerle, som producenten hedder, er jo nok mest kendt af de rigtig tunge drenge her i branchen, da de leverer rigtig mange SPMT'er, som det jo hedder. Det er selvkørende enheder, som kan kobles sammen til en uendelig stor enhed, og som er lavet til at kunne tage de helt store tunge læs. Og ja, rent faktisk så har de verdensrekorden i verdens tungeste læs, som er, hold nu godt fast, 20.300 tons på 748 aksler. Bum! Og lige præcis de drenge her producerer også 2- og 3-akslede trailer til de små drenge her som mig. Og de her trailer er selvfølgelig også forsynet med det, man kalder for pendelaksler, som ganske enkelt fortalt er et hjulsæt, som hænger i et pendel og roterer om sin egen lodret gående aksel. Denne aksel er så forsynet med et hydraulisk cylinder, der gør, at man kan løfte hele trækket med op til 60 cm over normal kørestilling. Det er jo faktisk ret vildt, og det giver nogle rigtig store fordele i fordel til en helt almindelig vandret gående luftaffjerede aksel. Og så vejer den faktisk kun 800 kg mere end min gamle sengetrailer med en almindelig luftaksel. Og præcis til den her trailer nu her, var vi jo i gang med at bygge en lille diskret kasse. Og så er det tid, Søren Weber. Det er totalt fedt, når du har fået. Er det i orden, eller? Ja, det er perfekt. Tak for det. Selv tak. Jeg har jo faktisk kendt Søren siden barnsben, og da jeg tog fat i Søren og sagde, at jeg vil gerne bygge sådan en kasse her til min sengetrailer, så rystede han bare på hovedet og sagde, vi må bare i gang. Jeg havde jo en plan om at bygge en showcontainer, man kunne stille på jorden uden traileren, som skulle kunne danne rum for en udstilling på et fast sted i længere tid. Ja, oprindeligt der var det jo faktisk min plan at bygge det her i 2 20-fods container og en 40-fods container. Fordi traileren den har plads til en 40-fods container i sengen. På Svanehalsen skulle der være en 20-fods, og ned på rapporten bagved skulle der også være en 20-fods container, som så gik henover den her 40-fods container. Men så var det jo, at jeg udvidede bredden til 3 meter, og så valgte jeg at bygge den i træ for at få mere plads til isoleringen. Man er jo gammel tømmer. Formen skulle så stadigvæk følge traileren og den grundtanke, der var med de her 3 container, der var bygget sammen. Og derigennem fik vi de her 3 niveauforskelle. Og så selvfølgelig skulle den der også have sorte lodretgående brædder for at få det her containerlook og en 4 meter bred cafédør, der er skjult bag en terrasse i venstre side, som betjenes via et elspil. Det er renligere. I bagenden er der et stort glasparti med en terrassedør, og op på Svanehalsen er der ligeledes en terrassedør. I forsatsen, altså i niveauforskellen, er der glaspartier på tværs for at få lys ned i enderne,
Og så er der en dør i højre side, så man kan komme ind og ud af den her boks, når nu siden den er lukket. Indvendigt er lofterne lavet af sorte akustiklofter og flisetæpper, og så snittede Søren Streng også lige en trappe, så det er lidt lettere at komme op på Svanehalsen eller ned bag på Rapod. Og således blev hele konstruktionen så lidt over 18 meter lang, 3 meter bred og 3,70 meter højt. Og jeg skal da love for, at man er spændt første gang, når hele den her kæmpe konstruktion skal læsses på den nye trailer. Væggen er bygget som en sandwich-konstruktion, der gør, at de frihængende ender er selvbærende. Og det ser jo lidt voldsomt ud, når trukken står med den her 12 tons tunge kasse på gaflerne. Kassen løftes så højt med trukken, at vi kan køre traileren ind under selve kassen. Traileren placeres i laveste stilling, og nu sænker vi så kassen så meget ned, at gaflerne kun lige går fri. Og så er det, at vi understøtter kassen med klodser, og gaflerne trækkes ud. Og så er det, at vi håber, at vi har placeret den her kasse det rigtige sted, fordi nu hæver vi selve sengetraileren med hydraulikken og forener for allerførste gang sengen med kassen. Det er faktisk ret vildt. På med advarselsskilte og sidemarkeringerne, og så er vi ellers klar til at komme afsted. Kæmpe tak til Søren og hele Søbo-teamet. I er bare de bedste. Det her er jo ikke bare en idé, der er kommet i går, fordi jeg har siddet rigtig mange kilometer i mine lastbiler og kørt og tegnet den her konstruktion i hovedet. Og nu står man her med kassen, slottet som vi kalder det, som Søren har bygget til os. For mig der er det her en drøm, der virkelig går i opfyldelse. Og jeg glæder mig helt vildt til at komme ud og køre med den her. Og jeg kan allerede nu love jer, at der bliver plads til jer derude, hvis I har lyst til at komme forbi og se den her konstruktion eller hele setupet. Fordi gennem efteråret, der tager jeg afsted på en tur gennem Danmark, og jeg håber, I får tid til at komme forbi på hils på os og se slottet. Indtil da, så må I hygge jer derude, pas godt på hinanden, og så blinkes vi der forhåbentlig snart ved derude igen. Ha' en rigtig god sommer. Vi ses. Moine her fra Polen.